Jeg står med, Daniel Simpson. og du skal gætte de her YouTuber eller creators nationalitet ud over dansk. Okay. Men det finder vi ud af. Jamen, nu har jeg været i gang med YouTube på et år, så jeg må se, om jeg kan gætte nogle af dem. Jeg er sikker på, at du kan nogle af dem. Ja, du tager mig lidt on the spot her og ringer til mig på dagen. Bro, kan du lige gætte nogle af her? Så jeg kan ikke gætte noget som helst, men altså, nu prøver vi. Og hvis du er gode venner med dem, så er det din egen fejl. Okay. Den første person, det er... Vi har noget bedøvende der i hvert fald. Hvor shit, mand. AK. Ja, vi har AK. AK, jeg så ham, bror. Jeg tror, jeg må sige, at han er fra Iran. Du er tæt på, at han er fra Irak. Okay, tæt på. Jeg føler, det er fair gæt. Jeg ved ikke, om han er tilfreds med det, men jeg tager det. Jeg håber, du er tilfreds, AK. All love, brother. Næste person. Ja. Så har vi BK. Så vi har AK, vi har BK. Okay, kan du give mig et hint sådan der? Er vi ude i noget, noget afrikansk? Vi er afrikansk. East eller West? Ja, mest på westsiden. Det bliver nødt til at klippe det her ud, hvis det er helt galt. Altså, jeg har lyst til at sige sådan noget Somalia eller et eller andet. Din dejskraber, mig. Somalia, det er det mest østlige, det kan være. Det er heller ikke der, han er fra. Det er BK. Det der, det er kærlighed til dig, bror. Men Jeg giver dig et clue. Ja. Landet starter med G. Gibraltar. Det er helt væk. Jeg er ude af videoen. Ghana, bro. BK, du er bedøvende, bror. Hvad for noget, ikke? Sidste fra bedøvende. Hvorfor tager du det? Hvorfor? Jeg har heller ikke lavet collab med nogle af de her gutter. Skud til galt nok. Så tager jeg det modsatte, så siger jeg, at der er vi i Iran. What the fuck is going on? Det er også en nabo, ligesom Irak, men på den anden side, det er Afghanistan. Ja, okay. Vi tager den. Bro, det er kun kærlighed til jer, gutter. Han tager mig on the spot her, ikke? Det er on the spot, Mommy got my hand.